Hej alle sammen, det er så min første video, hvor jeg gerne vil vise, hvordan man folder en serviet. Den her serviet, den kommer til at ligne en vifte, og jeg tror det er 3 år siden eller sådan noget, jeg har lært det, og jeg har bare brugt det til hver en fødselsdag og hver en anledning siden. Men find en serviet frem, fold den på siden, eller på midten, og så vælger I at tage den nederste del, og så bukker I først i den ene side, vender servietten om, og folder på den anden side, vender den om igen, folder på den anden side, og så fortsætter I lige indtil I når en gang over midten. Og det gør ikke noget, der går lidt tid. Når I så når hertil, så vender I servietten om, så den her side kommer herned, og så holder I en finger på midten, tager siden ind mod den, der ligger ind mod jer selv, over på den anden side. Og så tager I her og kører ned, sådan der. Super. Så tager I herop fra jeres højre hjørne, ned mod venstre hjørne, sådan ser sådan der ud, og kører linjen ud. Sådan der. Så tager jeg og løfter den, tager den her bukning, bukker over her, så I har ligesom den lille ske, og folder igen. Så tager I fat op i jeres højre hjørne igen, for at den ligesom ikke falder fra hinanden, og så åbner I viften og lægger den ned, og så har I sådan en serviet. Super, det var det jeg havde for i dag.